Art, det er en virksomhed, som sælger gamle, originale forsider og reklamer. Og dem sælger vi både på nettet og på messer rundt omkring i Danmark. Og faktisk så er det sådan, at vi også lige er begyndt at udvide til det udenlandske marked. Og det, som adskiller os fra en ganske almindelig plakatvirksomhed, det er selvfølgelig, at det, vi sælger, det er originalt. Og faktisk så sidder vi selv og skærer ud og rammer ind. Og det gør det selvfølgelig helt unikt. Vi gik fra at have det som en hobby på markeder, til vi så kom hjem og ligesom sagde, nu gør vi det virkelig. Laver den her webshop her. Så der står vi i dag. Og vores helt store drøm, det er, at den her virksomhed skal vokse så stor, så vi engang kan beskæftige mennesker med psykisk sygdom i vores virksomhed. Fordi det er netop noget af det, vi brænder rigtig meget for, og som giver mening for os begge to. Vi oplever, at folk tager rigtig godt imod vores koncept, og noget af det, som er rigtig fantastisk at opleve, det er mange af de her snakke, som det faktisk kan afføde. Specielt ældre, som kan komme og fortælle, at de har en masse minder forbundet med familiejournalen. Ja, og på den måde, så har vi jo heller ikke dårlig samvittighed over at klippe de gamle blade. Selvom der er jo rigtig mange, der har pointeret det. Men vi føler, at vi er med til at bevare noget kulturhistorie. Og det er at give gamle blade liv i moderne hjem, det giver bare rigtig meget mening for os.